Jeg er nu færdig med bærestykket på min Novice cardigan fra Petit Nid og skal fortsætte på kroppen. Og det vil altså sige, at jeg skal have taget ærmemaskerne fra, sådan så at jeg kan fortsætte over kroppens masker, imens mine ærmemasker de sidder til hvile, hedder det, indtil at jeg skal strikke ærmerne. Og der er lidt forskelligt udstyr, man kan bruge. Jeg har blandt andet brugt sådan nogle her, som er sådan en stor sikkerhedsnål, som man kan åbne, og så kan man føre maskerne hen på den, og så kan de sidde her, mens man strikker kroppen. Der er også kommet noget, der hedder maskewires, som er sådan en gummisnor, der er hul, og dem er jeg ret stor fan af. De koster ikke særlig mange penge. Jeg tror, sådan 5 koster 20 eller 25 kroner. Og så kan man sætte dem ind på pinden, og lige sørge for, at de sidder godt fast. Og så kan man føre sine masker ret nemt derhen på. Og når man så skal strikke sine ærmer igen, så sætter man den ind på pinden, og så kan man føre dem tilbage igen. Så dem kan man altså også have sine masker til at hvile på. Men man behøver jo ikke alt muligt udstyr, så det man kan gøre, det er, at man kan tage en nål og noget garn. Garnet skal være en anden farve, sådan så at du kan få øje på dine ærmemasker, når de skal samles op igen. Men jeg kommer til at bruge den her metode, sådan så vi kan se, hvordan man gør det. Så det første jeg skal gøre, det er at strikke ret over mit venstre forstykke her. Og der strikker jeg bare det antal masker, mit forstykke skal være på. Og hellere til en gang for meget end en gang for lidt, så du er helt sikker på, at du får delt det rigtige sted. Nu har jeg strikket ret over mit forstykke og er nået til mine ærmemasker. Og så tager jeg min nål her med garn, og så begynder jeg bare at føre masker over. Det er altså vigtigt, jeg skal lige have den her væk, så vi ikke bliver forstyrret af den, at du tager dem herfra, sådan så du ikke får dem drejet. Altså hvis du tager dem ligesom en ret sådan her, så vil du få sat dem drejet herover. De skal bare flyttes sådan her. Og så flytter du det antal, som du skal bruge til dit ærme. Og jeg fører bare nogle over på nålen og trækker dem ind på garnenden her, indtil jeg har flyttet alle dem, jeg skal. Så har jeg flyttet alle mine ærmemasker hen på den her rest garn, så jeg trækker den lige lidt igennem her, og så finder jeg lige den anden ende. Den er her. Og så binder jeg altså lige en knude på dem her, fordi at det kunne for eksempel være ret typisk mig lige at få sat sig på den her og få hevet den ud eller et eller andet. Så nu binder jeg lige en knude, så er der nemlig styr på dem, og de forsvinder ikke nogen steder. Og så klipper vi den bare op, når vi skal have fat i de her ærmemasker igen. Men nu skal vi slå masker op med lykkeopslag her i vores armhule, så du skal tjekke, hvor mange masker du skal slå op i din størrelse. Og så skal vi lave lykkeopslag. Du kan også godt gøre det med strikkeopslag. Jeg har videoer, der viser begge dele, hvis du hellere vil det. Men det vi gør, det er, at vi er henne ved vores venstre forstykke igen, hvor garnet sidder. Og så tager vi fat om garnet, og så svinger vi det lige en omgang, sådan her. Og så sætter jeg det ind på pinden, og hiver den til. Og jeg strammer ikke helt vildt. Den skal bare sådan have samme størrelse som maskerne ved siden af, så du må altså ikke stramme den helt ind. Så får du aldrig fat i den igen. Løsner den lige lidt igen. Sådan der. Fat om garnet. Drejer det lige en omgang. Og ind på pinden. Og sådan fortsætter jeg bare. Og den sidste. Sådan der. Så har jeg lavet 6 nye masker med lykkeopslag, som jeg skal i min størrelse. Så tager du fat i din venstre pind, og så går vi i gang med at strikke over rygstykket, indtil at vi så skal tage ærmemasker fra igen og strikke over højre forstykke. Og jeg tænker, at jeg lige gør det, og så kan vi lige se, hvordan de ser ud, de her lykkeopslag, når vi skal strikke dem på vrangsiden. Jeg har nu sat begge mine ærmer til hvile på en rest garn, og er tilbage på
vrangsiden af mit arbejde og er nået hen til de her lykkeopslag, som er lidt tricky her på den første pind, fordi de ligger jo bare som sådan nogle lykker her rundt om pinden. Men jeg skubber dem sådan lidt ud på spidsen for at få fat i dem, og håber på det bedste. Sådan der. Og så strikker du dem vrang, fordi at vi er på vrangsiden af arbejdet. Men de er altså lidt svære, men bare roligt, det er kun her på den første pind. Og så skal vi jo simpelthen bare strikke kroppen på vores cardigan, og husk at prøve den på, inden at du strikker rib, fordi vi er alle sammen forskellige og har forskellige præferencer. Så det fede ved at strikke selv, det er jo, at du kan strikke den lige den længde, som du synes er flot til dig.